starter også lidt skævt i dag. Vi går ikke direkte ind på det her med teknikken og, omkring forsvarsforbeholdet. Først så skal vi lige runde et andet hjørne, netop det, som en indledningsvis har været inde på, netop hvorfor er det så svært for os nogle gange at interessere sig og interessere os for de her EU-valg, og hvad er egentlig forventningerne til det her EU-valg. Og det ved manden, der kommer nu, en hel del om. Han har forsket i valg i rigtig mange år, lige så længe, som jeg kan huske Roger, i hvert fald. Og så det bliver sådan lidt en skæv start på den måde, at vi ikke går direkte ind i forsvarsforholdet og snakker teknik der mere omkring det her med EU-valgene. Er det ikke meget godt sådan ramt i forhold til det, vi snakker om? Ja. Jamen så, Robert Huck, kan du starte med måske at præsentere dig selv? Ja. Og det er de næste 30 minutter, du har. Jeg har 30 minutter, ja. Og vi skal lige have min præsentation heroppe, fordi jeg har taget en del plancher med, som jeg vil fornøje jer med. Dem kan man også få adgang til. De bliver lagt ud på nettet bagefter, hvis der er noget, man vil dykke ned i. Så det er en ekstra service oven i det, jeg kommer til at sige. Og så kommer jeg også til at sige rigtig meget. Nu her om lidt, når vi skal lige have den i præsentationsmode derovre. Jeg har forsket i alt muligt. Det er det, som den her planche, som jeg lige har med for at vise, hvem jeg er, hvorfor jeg står her. Jeg er sådan en forsker, der har forsket rigtig mange forskellige ting. Rigtig meget, der handler om kommuner. Rigtig meget, der handler om partier. Men faktisk også en hel masse andre ting, hvor jeg meget sjældent dukker op. Jeg har ikke særlig travlt i øjeblikket. Det havde jeg dengang, der var kommunalvalg. Der havde jeg rigtig, rigtig travlt. Men jeg har faktisk beskæftiget mig både med international politik, har undervist i international politik i 30 år, og har også forsket en smule i danskernes holdning til EU, danskernes holdning til globalisering, også noget omkring, hvordan medierne dækker international politik. Så på den måde er det egentlig en hjemmebane for mig, det her med det internationale. Og så er det jo rigtigt, at vi lever en helt særlig tid nu. Altså da jeg vågnede op der den 24. februar i år, der havde jeg fuldstændig sådan en déjà vu-følelse i forhold til det, der skete i november måned 89, hvor muren pludselig væltede. Og hele vores forestilling om, hvordan verden den ligesom var bygget op og hang sammen, den brast simpelthen sammen, og alt blev nyorienteret. Ikke mindst også 2 år efter, vores Sovjetunion blev opløst. Og det er lidt det samme, tror jeg, vi står i lige nu, at vores forestilling om, hvordan verden den er bygget op og hænger sammen, bliver vendt rundt, og som mange eksperter har sagt her de sidste par måneder, der er sket mere de sidste 3 måneder, end hvad der normalt kan ske på 10 år i europæisk politik. Så det er jo en rimelig vild tid, som vi lever i. Og det er også sådan en lidt surrealistisk tid. Altså, at man ser sådan nogle kort, her et fra starten af krigen, og her et for over den anden side, fra et par dage siden, hvor vi ser sådan nogle troppebevægelseskort. Altså, det er sådan noget, jeg forbinder med 2. verdenskrig, eller måske Vietnamkrigen, eller noget andet ældgammelt noget. Det er ikke noget, jeg forbinder med den tid, som vi lever i nu. Så det er jo på mange måder en helt usædvanlig tid, vi lever i. Og jeg tror slet ikke, vi i virkeligheden helt har forstået, hvor vigtigt og hvor alvorligt og hvor omsiggribende det er, det der foregår lige nu. Men det er som sagt noget, jeg har beskæftiget mig med længe. For omkring 20 år siden skrev jeg den her forskningsartikel sammen med Kasper Møller Hansen fra Københavns Universitet. Og når jeg genlæser den i dag, så er det meget interessant, fordi de pointer, vi skrev for 20 år siden, de gælder sådan set stort set stadigvæk. Men det, som især er déjà vu, når man kigger ned i forskningen af, hvad har danskerne ment om valg, siden vi indtrådte i EU, og hvordan har man ført valgkamp, siden vi indtrådte i EU, så hvis man læser den her artikel for 20 år siden, så beskriver den, som kiggede 30 år tilbage, så beskriver den også meget af det, der foregår lige nu derude i valgkampen. Det er de samme argumenter, det er sådan grundargumenterne, som kører under en valgkamp, det er simpelthen de samme. Men altså, nu skal vi til det igen. Vi skal have en folkeafstemning. Og vi har prøvet mange gange her. Jeg har taget en med, som den så ud i 2020. Og undskyld, i år 2000, da vi stemte om euroen. Og vi har prøvet det rigtig mange gange. Så på den måde er det jo noget, vi er vant til. På den anden side set er det jo noget, der kommer. De her folkeafstemninger kommer en gang imellem. Og så skal vi ligesom alle sammen minde os om, hvad er nu det her for noget? Og det er måske også derfor, det tit bliver det samme. Fordi det er ligesom noget, der dukker op, og så er vi intensive omkring det, og så er det måske væk 5 år eller 7 år, og så dukker det op igen. I modsætning til landspolitikken, som jo er noget, som vi hele tiden følger med i, og hvor medierne også hele tiden fortæller os, hvordan det hænger sammen.
Jeg skal jo fokusere i det oplæg, jeg laver her, på det, der handler om deltagelse. Og det er jo en del af demokratiet. Men demokratiet har i virkeligheden tre grundkomponenter. Når man sådan kigger på demokratiteori, så kan man sige, at der er forskellige demokratiteorier, som alle sammen cirkler om tre grundkomponenter. Nemlig deltagelse, borgernes engagement og også, hvor meget skal borgerne være med. Så lederskabet, altså har vi nogle dygtige politikere, og hvad foretager politikerne? Men så også det andet, eller undskyld, det tredje vigtige, hvad kommer der egentlig ud af det? Altså, hvad er produktet? Får vi løst samfundets problemer? Eller i den her sammenhæng, får vi løst de fælles europæiske problemer? Og jeg skal altså tale noget om deltagelse, men det hænger uløseligt sammen med de andre ting, og derfor kommer jeg også til at sige noget om det. Fordi det er i virkeligheden der, man kan sige, det der spørgsmål med, hvordan får vi danskerne med, det er forkert at betragte det isoleret som et deltagelsesproblem. Det hænger også sammen med lederskabet. Hvad er det for nogle politikere? Og det hænger også sammen med produktet. Hvad kommer der egentlig ud af det? Så det er det, som jeg kommer til at cirkle lidt omkring. Men altså den her karikaturtegning, som blev lavet i forbindelse med en af de tidlige afstemninger, den illustrerer også det, jeg lige sagde før med, at pludselig kommer der nogen og siger, nu skal I stemme ja eller nej. Og så står vi tit som vælger sådan, nå jamen, hvad er det egentlig, vi skal stemme om? Vi bliver sådan lidt forvirret, fordi det ikke er en del af vores daglige føde, når vi følger med i, hvad der sker i samfundet. Så vi kan godt blive lidt forvirret, når vi alle sammen står der. Og det tror jeg sådan set også gælder vores politikere, der kan være lidt forvirret, hvor de også lige skal banke rust og sige, nå ja, hvad er det, vi plejer at sige, når vi skal stemme om EU? For lige at give sådan det hurtige overblik, så har vi jo haft de otte afstemninger, som I kan se her. Og I kan se derovre, hvordan det er gået sådan lidt skiftevis frem og tilbage mellem ja og nej. Trods alt flest ja, men også en del nejer, som vi kan se. Så det er det, vi har prøvet, dem, der har været med. Nu kan jeg se, at der er nogle enkelte her, der er til stede, der nok har været med hele vejen. Der er ikke så mange af dem, der er til stede her, der har været med hele vejen til alle de her afstemninger, vi har været igennem. Det her, det er måske i virkeligheden også en hovedpointe i forhold til, hvordan danskernes forhold til EU er. Det er sådan det der med, at vi vakler, ikke? Det er både ja og nej, eller som jeg skal vise lige om lidt, det er grundlæggende kæmpestort ja, men så kommer der lige en masse mænder. Det er faktisk det samme, når vi kigger på vores NATO-medlemskab. Der vil vi også gerne være medlem af NATO, men vi har altid været sådan lidt fodslæbende, lidt tilbageholdende, for eksempel i forhold til, hvor mange penge vi har brugt på vores forsvar, for eksempel i forhold til, at NATO's forsvar er bygget op på atomvåben, hvor Danmarks holdning har været, jamen det må vi så leve med, men de der atomvåben, de skal ikke være i Danmark. NATO er også bygget op omkring, at vi har baser i mange steder i Europa, amerikanske baser, hvor det danske synspunkt har været, at det er også fint nok, bare baserne ikke ligger i Danmark. Men både i forhold til atomvåben og baserne, der har vi så lige haft det der mænd, der hedder, men det er okay på Grønland at have baser. Det har været officielt, og uofficielt har vi jo så givet lov til, at amerikanerne en overgang også kunne lande med atomvåben på Grønland. Så det, jeg prøver at sige her, det er, at der er et eller andet med, når det kommer til det internationale, der er vi sådan lidt vaklende, og vi er også sådan lidt fodslæbende. Og i forhold til det der med at engagere befolkningen, og at befolkningen er engageret, og vi kommer hen og stemme, der er det måske også lidt af et problem, at vi er sådan hele tiden på en eller anden måde i et vadested. Vi kommer aldrig rigtig ud af vadestedet. Vi er der på en eller anden måde hele tiden i mange spørgsmål, ikke bare EU-spørgsmål, men også i forhold til NATO-spørgsmål og andre internationale politikspørgsmål. Hvorfor er det vigtigt, at vi stemmer ved de forskellige både folkeafstemningerne og valgene til Europaparlamentet? Og der er hovedsvaret jo, fordi EU har fået mere og mere betydning. Man kan sige, at hvis EU ikke fyldte ret meget, så var der ikke den samme grund til at stemme, som hvis EU fylder rigtig meget. Og der er bevægelsen jo netop, at oprindeligt fyldte EU ikke særlig meget. I dag fylder EU rigtig, rigtig meget. Og det er på mange forskellige måder. Her bare den helt banale. Der er kommet flere og flere lande med. Det behøves jo i sig selv ikke at have den store betydning. Men det er jo altså en bevægelse, som man har været igennem. Der er kommet flere og flere lande. Det andet, der er sket, det er, at EU er vokset indholdsmæssigt. Det var jo i gamle, helt oprindeligt, kan man sige, kul og stål. Så kom der også en masse landbrug og fiskeri ind over. Og så kan man sige, efterfølgende, altså man kan sige efter 70'erne og frem efter, er der jo så bare blevet lagt mere og mere og mere til. Og man kunne næsten fristes til at sige, at EU i dag beskæftiger sig med alt. Men det er trods alt ikke alt. Der er nogle ganske få ting, som EU ikke beskæftiger sig med. For eksempel straffelovgivningen, som landene har.
næsten 100% for sig selv. Men ellers, det er bare sådan en lang udvidelse, hvor EU breder sig ud på flere og flere områder, og ude på de der flere og flere områder, der bevæger EU sig også dybere og dybere ned i detaljen og materierne. Så flere lande, meget mere politisk indhold. Og så har EU jo ændret den måde, man stemmer på, den måde, man træffer beslutninger på. Og man kan sige, i det som nogen vil sige, de gode gamle dage, der havde alle lande vetokortet liggende. Og hvis der skete noget, de ikke synes om, så kunne de trække vetokortet. Og det, der har man bevæget sig i retning af flere og flere områder, hvor man ikke har et vetokort, men hvor det bare er flertallet, der bestemmer. Så diskuterer man løbende. Hvor meget betyder det her så ned i dansk lovgivning eller kommunal lovgivning? Kommunerne ynder at sige, at halvdelen af det, der foregår på et kommunalbestyrelsesmøde, et byrådsmøde, det er faktisk noget, som EU har et eller andet med at gøre. Halvdelen af punkterne. Man har lavet en masse forskning gennem årene her. Jeg er helt tilbage ved 80'erne og 0'erne, og der snakkede man om, at det var sådan et sted mellem 10 eller 20 eller 30% af det, der foregik i Folketinget, som havde noget med EU at gøre. Så er der lavet i de sidste 10 år en hel masse forskellige undersøgelser. Og det er faktisk lidt pudsigt, for de når aldrig frem til sådan helt det samme resultat. Altså nogen siger 15, nogen siger 20, nogen siger 25, og det er lidt alt efter, hvordan man måler og vejer det og så videre. Og tendensen er jo, hvis vi kigger lige et kort blik ud på den politiske debat, at dem, som er imod EU, skeptiske over for EU, de prøver at sige, at det er rigtig, rigtig meget, EU bestemmer. Og dem, som går ind for EU, de argumenterer for, at EU ikke bestemmer så meget. Og hvis man lige tænker over det, så er det i virkeligheden måske sådan lidt mystisk, at dem, der går ind for EU, hele tiden taler EU ned. Det er nok heller ikke befordrende. Hvis vi tager den næste planche, så må man sige, at i forhold til de der forskningsmæssige, videnskabelige diskussioner og politiske diskussioner om, hvor meget EU betyder, der er, nu er du en for langt, der er borgerne sådan meget godt med. Vi rammer sådan cirka det samme, som den der enorme variation, der er, når forskere og politikere diskuterer det her. Hvis vi hopper videre til den næste, så må man jo sige til gengæld, at når det kommer til det helt store spørgsmål, skal vi være med eller ej, så var vi engang meget uenige om det. Da vi havde den oprindelige afstemning om at træde ind, der var det jo et ret tæt løb. Og meningsmålingerne viste flere gange i årene efter, at folk faktisk havde fortrudt, at i meningsmålingerne i hvert fald ville folk gerne ud af EF igen. Men som I kan se i den øverste blå kurve her, så er der i dag massiv opbakning. Så det er ligesom ikke en dagsorden. Og det er selvfølgelig også noget af det, der påvirker vores politikere og vores partier, at man ligesom i højere og højere grad bare siger, det her løb er kørt. Det er måske så også heldigt nok efter 50 år, at man kan sige, at løbet er kørt i forhold til, om man skal være med eller ej. Men befolkningen er i hvert fald, kan I se her, de er helt svinget over. Der er måske en 25%, som stadigvæk synes, at det er en dårlig eller halvdårlig ting. Det var egentlig det første, jeg vil sige. Det andet, jeg vil sige, det er, fordi nu vil jeg så prøve at fokusere mere ind på det der på deltagelse. Der vil jeg starte med at slå fast, at det danske demokrati har det helt overdrevet godt. Når vi sådan hører den politiske debat, og når man også læser mange artikler i rundt omkring, eller følger netdebatter og sådan noget, så får man tit et indtryk af, at demokratiet i Danmark er udfordret og har det svært. Det er i hvert fald ikke rigtigt, hvis vi spørger danskerne. Det, I kan se her, det er to kurver. Den røde, det er Danmark. Den blå, det er EU. Eurobarometeret spørger to gange om året borgerne i hele Europa i en meningsmåling, hvor tilfreds er du med demokratiet i dit land? Sådan helt overordnet. Hvor tilfreds er du med demokratiet i dit land? Og så kan man sige, at man er meget tilfreds, eller noget tilfreds, eller man er lidt utilfreds, eller man er meget utilfreds. Og det, som grafen viser, det er dem, der er tilfredse eller meget tilfredse. Og det er jo en fuldstændig ekstrem udvikling, når man kigger. Det er sjældent, man har grafer, der flytter sig så meget som den her. I kan se, at vi starter med, at Danmark ligger nede under 50%, og Danmark ligger nede under EU-gennemsnittet i forhold til tilfredshed med demokratiet. Så vi havde altså helt tydeligt en demokratisk udfordring tilbage i starten af 70'erne. Og det kan jo heller ikke, altså dem, der kan huske starten af 70'erne, det bliver man ikke overrasket over. Det var jordskredsvalg, det var Glistrup, det var Erhard Jacobsen, det var ja, larm og ballade, og de gamle partier blev tæsket ned og mistede en tredjedel af deres vælgere. Der var et eller andet galt i Danmark dengang. Men prøv så lige at se, hvad der sker med den røde kurve. I løbet af den år når vi 50, 60, 70, 80. Vi når til sidst 90%, og vi når til aller sidst i 2019 og i 20. 95% af danskerne siger, at de er tilfredse eller meget tilfredse med demokratiet.
Og så kan I se EU-gennemsnittet, inklusive Danmark, der ligger dernede omkring halvdelen af borgerne i de forskellige lande er tilfredse med deres demokrati. Så danskerne er blevet fantastisk tilfredse med det danske demokrati, i modsætning til 70'erne, hvor der var rigtig mange, der var skeptiske over for demokratiet. Og det er jo sådan, når man ser, jeg ser sådan en graf, så tænker jeg, det må jo være snyd, altså det kan ikke passe, at vi er så tilfredse med demokratiet i det her land. Det minder mig faktisk om det gamle Østeuropa. Jeg kan huske, at jeg abonnerede i 80'erne på et tidsskrift, der hed Fakta om Sovjetunionen. Det blev udsendt af den russiske ambassade, eller den sovjetiske ambassade i København. Det var meget flot glittet papir og flot magasin, hvor man fortalte om, hvor fantastisk det var i Sovjetunionen. Hvordan alle var glade, og sundhedsvæsenet var godt, og uddannelsesvæsenet var godt, og der var 90% valgdeltagelse og 95% stemme på det samme parti. Det blev de ved med at udsende ind til Sovjetunionen brød sammen. Og jeg har det lidt på samme måde, ikke? At det kan ikke passe, at 95% af danskere er tilfredse med demokratiet. Men det er vi. Hvis vi så springer videre til den næste, så kunne man jo godt forestille sig, at det så betyder, at hvis vi er meget tilfredse med demokratiet, så kunne man jo godt forestille sig, at det betød, at vi stemmer rigtig meget. Og det, ja, det gør vi ved nogen valg, men ved andre valg, der stemmer vi ikke ret meget. Og det er måske fordi, vi, i virkeligheden, at logikken er lidt problematisk, fordi hvorfor skulle man egentlig stemme, hvis man var tilfreds? Det er jo egentlig mere logisk at gå hen og stemme, hvis man er utilfreds. Men det, er ikke, det skal vi ikke gå dybt ned i, for det kunne vi godt fordybe os i. Men det, I kan se her, det er, at ved nogen valg stemmer vi rigtig meget. Ved andre valg stemmer vi noget mindre, og ved nogen valg igen stemmer vi ikke særlig meget. I øverst har vi folketingsvalg, i midten har vi kommuner, regioner og amter, og så nede i bunden har vi valgene til Europaparlamentet. Og det betyder jo altså, det viser jo, at vi som danskere stemmer meget forskelligt ved de forskellige typer af valg. Og det, vender jeg tilbage til lige om lidt. Hvordan pokker kan det nu være, at vi ikke bare stemmer lige meget ved de forskellige typer af valg? Hvis vi så tager den næste planche, så får vi også folkeafstemningerne med. Det er den blå kurve, I kan se i midten, som flyver op og ned. Alt efter, hvad det er for nogle spørgsmål, om det er EU-spørgsmål eller andre spørgsmål, alt efter, om det er det ene EU-spørgsmål eller det andet spørgsmål, så kan I se den blå kurve, hvordan den flyver op og ned. Så det, om vi stemmer til folkeafstemninger, og også hvis vi kigger isoleret på EU-folkeafstemninger, det afhænger rigtig, rigtig meget af, hvad det handler om. Vi har jo nogle EU-folkeafstemninger, kan I se, hvor vi er helt oppe på samme niveau som folketingsvalg, altså omkring 85%, der stemmer. Vi har nogen, der ligger omkring kommunalvalgene, det er den i midten, hvor vi ligger sådan omkring 70%, men vi har sandelig også nogle EU-afstemninger, hvor vi er nede omkring det der niveau, som Europaparlamentet har, 50-60%, som stemmer. Så det afhænger altså grundlæggende af spørgsmålet. Man kan ikke sige, at vi stemmer ikke særlig meget til, vi er ikke særlig interesserede i det der med EU-afstemninger. Vi stemmer ikke særlig meget. Nogle gange stemmer vi rigtig meget, andre gange så stemmer vi ikke særlig meget. Alt efter, hvad vi spørger om. Og det er jo ikke så underligt, at det har noget at gøre med, hvad vi spørger om. Og der er vi så lidt tilbage ved det der med, hvad er demokrati egentlig? Men i modsætning til de andre typer af valg, hvor det sådan er forholdsvis stabilt, så er det altså ikke stabilt, når det kommer til folkeafstemninger. Og så kan I jo så især prøve at mærke også til den nederste, som jeg nu vil faktisk gå lidt mere i dybden med. Valg til Europaparlamentet. Der kan I godt se, der lå det. Det var meget let at være valgforsker før i tiden. Når der var valg til Europaparlamentet, og der ringede en journalist, hvad bliver valgdeltagelsen? Så kan man sige, den bliver 50% plus minus et par procentpoint. Det kan I godt se de første 6-7 valg. 50%, 49, 52, 49, 48. Det var meget nemt. Men så kan I godt se, til sidst, så begyndte den at flyve op. Det første skridt opad, det har ikke så meget med EU at gøre. Det har noget at gøre med, at man kobler afstemningen sammen med en anden meget vigtig afstemning om tronfølgeloven. Altså, hvordan får vi en ny konge/dronning? Så det var det første løft. Men det kan så ikke forklare de to næste løft. Så der er et eller andet i gære. Vi er tydeligvis begyndt at interessere os noget mere for EU, når vi kigger på det der med Europaparlamentet. Og prøv at se til allersidst, kommunalvalg og Europaparlament er nu på niveau. Så vi er nu ved det seneste EP-valg lige så interesseret i det store hele som ved kommunalvalg. Hvis vi går videre til den næste planche, så er det, ja, det var egentlig det, jeg lige har sagt. Det afhænger, hvad det handler om, om vi stemmer rigtig meget. Fordi her kan man også se valgdeltagelsen, som da det hed patentdomstol, der var vi nede omkring 55%, der havde lyst til at stemme. Og så har vi jo andre, hvor vi har været op på 85%, og endda ved den allerførste var vi op på 90%. Så det afhænger af, hvad det er, vi bliver spurgt om. Man kan konstatere det bare ved at bevæge sig rundt. Altså, da jeg kørte herned i dag,
kørte ind ad Randersvej, så var der faktisk flere plakater for, hvad hedder det? Ja, da jeg kørte ud af Randers, var der flere plakater for et cirkus, som besøger Randers tilfældigvis i de her dage. Da jeg kørte ind i Aarhus af Randersvej, var der massivt flere plakater for Flying Superkids, som optræder her i Aarhus i de her dage. Og det var lige før, der også var flere plakater for et lille krammermarked, end der var her i Aarhus, end der var plakater om den valgkamp, som egentlig nu i en eller anden forstand skulle køre på de højeste navler. Så partierne prioriterer jo helt åbenlyst ikke det her med EP-valg og med folkeafstemninger nær så højt som folketingspolitikken. Og det er klart, det er jo også med til, at vi som vælgere ikke ligesom synes, at det her er vigtigt og kommer afsted. Selvom, og det er så det paradoksale, hvis man går ind, det var det, jeg viste jer før, hvis man går ind på Christiansborg, ind i udvalgsværelserne og kigger på, hvor meget EU fylder derinde, så fylder det rigtig, rigtig meget. Men når politikerne går ud af udvalgsmødet eller går ud af folketingssalen, så snakker de stort set ikke om EU. Så snakker de om skolerne og daginstitutionerne og de ældre og sundhedsplejen osv. Men uden at komme forbi, at EU, eller uddannelse, uden at komme forbi, at EU på de her områder faktisk spiller en rolle, og i dag spiller en kæmpe rolle i forhold til for 30-40 år siden. Og så kan man sige, det er da mærkeligt, ja, eller er det egentlig mærkeligt? Altså hvis man begynder at sige, at EU har rigtig stor betydning, så skal man jo i virkeligheden i parentes sige, at jeg spiller ikke den samme store, magtfulde rolle. Og det er måske en af grundene til, at Christiansborg ikke taler så meget om EU's betydning. En anden ting, man kan sige, det er også, at man kan kigge på kandidaterne valgt til Europaparlamentet. Uden at fornærme nogen, og jeg kunne ellers fornærme en lang perlerække af kendte politikere, så må man sige, at sådan noget som Europaparlamentet og EU-politikken har ikke været befolket med de stærkeste og mest højprofilerede kandidater, når vi snakker for eksempel EP-valg. Og så er der måske nogen, der sidder og tænker Slytter, der er måske nogen, der sidder og tænker Poul Nyrup, der er måske nogen, der sidder og tænker Morten Messerschmidt. Og det er jo rigtigt nok, men det, der er karakteristisk for de der kendte navne, det er, at enten er de kommet ind i EU-politikken, efter de ligesom, ja, groft sagt, når de går på pension, når man er færdig som statsminister eller som ledende politiker i Danmark, så kunne man stille op til Europaparlamentet. Eller hvis man var en ung, uprøvet politiker, her tænker jeg på Morten Messerschmidt og andre, som senere er blevet ledende politikere, så kan de få lov at, ja, så kan de få lov at fjolle lidt rundt dernede i EU og lære noget dernede, inden I så kommer videre. I forhold til Europaparlamentet, som jeg viste jer før, den der lille graf, der begyndte at kravle opad, det hænger jo måske sammen med noget rationelt. Europaparlamentet har jo i dag langt større magt fra at være en, i virkeligheden, som var det Thatcher, der kaldte det et tegneserieparlament, eller Mickey Mouse-parlament, tror jeg, hun kaldte det. Og det må man også sige oprindeligt, der havde Europaparlamentet nul indflydelse, altså som ingen indflydelse på noget som helst. I dag har Europaparlamentet rigtig meget indflydelse. Så er det måske udtryk for noget rationelt, at vælgerne er begyndt at stemme mere til EP-valgene? Ja, det problemet er jo så, at Europaparlamentet blev vigtigt lang tid før, at vi begyndte at stemme mere til Europaparlamentet. Så det er ikke sådan en rationel overvejelse, vi har siddet med. Hvis vi lige springer videre til den næste planke, så kan man sige, at det, der sker i Danmark før de andre lande, det er igen Danmark den røde og EU den blå nede i bunden. I kan se, der er en stigende valgdeltagelse til Europaparlamentet. Men det kommer før i Danmark, men resten af EU også begyndt at følge med. Og det kan så være, fordi vi skulle have en 10-15 år til at opdage, at Europaparlamentet er blevet vigtigere. Men jeg tror i virkeligheden, det hænger sammen med noget andet, nemlig indholdet i EU. Og så der skal vi videre til den næste planke. Bare lige for at understrege, at det der kæmpe spring opad, vi så i 19 ved valg til Europaparlamentet, det så vi i en lang række lande. Både nogle gamle lande og nogle nye lande. Altså nogle, der har været med rigtig, rigtig længe, og nogle, der ikke har været med så længe. Og hvis vi går ind og kigger på, hvorfor skete det her, eller hvor skete det, så var der noget, der var karakteristisk. Det var, at de unge stemte meget, meget mere i 19 til Europaparlamentsvalget. I de her lande, Tyskland, også Danmark, men også lande som Ungarn, Polen, Rumænien osv. Det var ungdommen, der pludselig gik hen og stemte. Og det hænger måske sammen med, og det er den næste planke, hvad handlede det der valg om? Det handlede om god gamle klassiker, økonomi og vækst, men på anden pladsen, der lå det der med klimaet. Og der var altså tydeligvis mange unge mennesker, der for det første synes, klima er vigtigt, men som også kunne se eller mente, at EU kunne bidrage i forhold til det. Og hvordan kan det nu være, at ungdommen ligesom begyndte at reagere? Jamen det er måske, fordi vi står i en klimakrise.
Ligesom vi har stået i mange andre kriser, og lige nu står vi i en Putin-krise, eller en Rusland-krise, eller en Ukraine-krise. Og det betyder, at vores politikere i EU nu, for eksempel, begynder at snakke meget mere om klima. Vi havde et kæmpe møde her forleden, hvor man underskrev en gigantisk energiaftale for Nordsøen. Og det er jo i virkeligheden udløst af Ukraine, ligesom vores folkeafstemning er udløst af Ukraine. Hvis vi går videre til den næste planse. Jeg tror, at de her kriser er noget af det, der forklaringen på, at vi begyndte at stemme mere til Europaparlamentsvalget. At EU har været igennem en finanskrise, en flygtningekrise, en krise over ham der Trump, der gav en masse problemer. Og nu står vi så med en, ja, først en krim, annektering, og så står vi nu med krigen. Der ser rigtig mange, og så står vi med klimakrisen, som de unge er meget fokuseret på. Og det, der er sket de sidste 10 år, det er, at EU har prøvet med større eller mindre held, mange gange med masser af problemer, men har prøvet at håndtere de her kriser. Og flere og flere mennesker når ligesom frem til, ja, det er nok der, vi i fællesskab skal prøve at løse de her problemer. Fordi, hvordan skulle vi lige klare Putin alene? Hvordan skulle vi klare Trump alene? Eller klimaet? Eller flygtningene? Og det er den erkendelse, tror jeg, som har bredt sig især blandt de unge, som siger, jamen uanset hvad vi i øvrigt mener om EU, så er det nok det, der er vores redskab, hvis vi skal håndtere de der kriser. Og det tror jeg, det er der på spil. Så i virkeligheden et spørgsmål om, hvordan kommer vi op af sofaen, der bliver mit svar jo, jamen vi er jo kommet op af sofaen, og vi er i fuld fart på vej ud af den der sofa. Så det der med at stå og snakke om deltagelse isoleret betragtet, det kan man ikke. Og det er også det, jeg har prøvet her at vise jer, at vi er nødt til at kigge på lederskab. Hvad er det for nogle? Er det nogle gamle afdankede politikere? Er det nogle unge ligegyldige politikere, man bruger i, fra partiernes side? Og hvor meget engagement har partierne i øvrigt i forhold til EU? Og så er det indholdet, at EU fylder mere og mere, og EU prøver at håndtere nogle af de store vigtige udfordringer, som Danmark og Europa står overfor. Det er det, som så spiller sammen med deltagelsen. Men det er ikke fordi det ene sådan set kommer før det andet. Det er et samspil mellem de her tre ting. Og det er det, der gør, at vi får lyst til at gå hen og stemme. Tak for opmærksomheden. Tak skal du have. Hvor lander vi procentmæssigt? Nu var det jo lidt i gamle dage, som du sagde. Men er den her afstemning den 1. juli? Jamen altså, i forhold til hvordan vi stod for et par år siden, der er alting jo i virkeligheden uforandret. Så man kunne sige, det bedste bud var at sige, at det kommer til at gå ligesom sidste gang. Vi står i en helt særlig situation med den her krig i Ukraine, som jeg også startede med at sige. Det er virkelig, jeg ved ikke om det er verdenshistorie, men det er virkelig en verdenshistorie, men det er i hvert fald en kæmpe ting i europæisk historie. Så vi står altså også i en virkelig særlig situation, som burde kunne mobilisere flere. Men som en lille fortælling om vejen ud af Randers, hvor det cirkusplakaterne dominerer, vejen ind i Aarhus, hvor det er Flying Superkids-plakaterne, der dominerer, det må man sige, det trækker nedad. Så jeg tror ikke, vi får en vanvittig høj valgdeltagelse. Vi får den sådan i den lidt sløve ende, og det vil sige sådan nede mellem 60-70%. Det vil være min mavefornemmelse. Men det er altså kun en mavefornemmelse. Og det er jo et vigtigt budskab for mig. Når man stemmer, om det er folketingsvalg, kommunalvalg eller en folkeafstemning om EU, så får vi tit sådan noget med, at en diskussion om, er det følelser eller fornuft, der skal styre. Det er sådan et klassisk tema i EU-debatter. Og der er mit bud på det, at det er følelser, men det er sandelig også fornuft. Og det ene er ikke bedre end det andet. Og man behøver ikke at være EU-ekspert for, ligesom man heller ikke skal være kommunal ekspert for at stemme ved et kommunalvalg, skal man heller ikke være EU-ekspert. At det kunne eksperterne slet ikke finde ud af, hvis det var dem, der bestemte. Det er derfor, vi har demokrati, og der er følelser og fornuft to ligeværdige ting. Så man behøver ikke være bekymret for, hvis man ikke ligesom føler, at man er ekspert i EU. Det er der ikke brug for. Og hvis man ikke i øvrigt kan bestemme sig, så den der med at lytte til mavefornemmelsen, ligesom jeg nu gjorde, da jeg skulle svare på, hvor mange stemmer, det er faktisk en rigtig god måde at finde ud af, hvad man skal gøre.